enorm. Chega o caminho. Spil. Og... Nej, Oliver, spil. Nej. Ja, det er sindssygt. Ja, og så bare løb. Selv. Gør det selv. 3 mod 2. Ja, det er okay, Olli. Der er ryk, der er hårdt ryk. Ja da, Nelle. Igen, Amin, der er kald. Amin, jeg skal vinde. Ja. Olli, hvor skyd nu, mand. Så kan de få noget vand efter. Så kan de trække mere ben. Hvem kommer ind i stedet for... Øj! Så er der gul til dem. Den der. Oliver, tilbyde dig! Sådan, Jesper! Ja! Nej! Nu tager den! Ja, det er med prik. Omar! Omar! Nikolaj Målmann! Kom, Hovmøller! Hovmøller! Kom! Kom! Nej! Kom igen! Johnny. Der er jeg. Kom, kom, kom! Kom, kom, kom! Kom, kom, kom! Smag! Smag! Kom! Ja! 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 I minimum 2 timer med det der, hvor Hesland er bare for krampe. Fandme flot, Ralle. Få bolden ud! Olli hjem! Jo. Vind den der. Løb, Omar. Ja!